cirka 7:30, og det er Kristi Himmelfartsdag. Teknorama vil nok engang dyrke det nostalgiske. Sidste år ved den her tid, der beskæftiger vi os med veteranfly. Denne gang, der bliver vi ved vejen, og vejen den er lang. Med 123 veteranmotorcykler skal vi omkring 600 km København-Skagen i de næste 3 dage. Vi skal selvfølgelig beskæftige os en del med hovedaktøren, de gamle maskiner, og en del med de mennesker, som har dem som hobby. Men i tilgift, der får vi også en forhåbentlig pragtfuld tur gennem Danmark. Og vi skal ud på ukendte veje, kan vi godt sige, for vi holder os ikke til hovedvejen. En stor del af løbet er lagt på de små veje. God fornøjelse. Såvel veteraner på 2-3 hjul som på 2 ben skal kontrolleres, inden de får lov at forlade Frederiksberg Runddel. Både udstyr og kørekort skal være i orden. Mange af de gamle maskiner kører i øvrigt på prøveplader til dette verdens længste veteranløb. Og kørerne er i mange tilfælde motorsportsveteraner, der nu er gået over til Rally Skagen. Her starter Svend Åge Søgaard på sin Nimbus fra 1922. Det nok så berømte kakkelovnsrør. Og her har vi løbets ældste maskine, en Harley Davidson fra 1917 med Erik og Rita Ort. Marius Poulsen fra Odense med fru Ellen på bagsædet er 71 år. 14 år ældre end sin Harley Davidson. Med er også Speedway Danmarksmesteren fra 1957 Svend Nissen Odense på sin sjældne Sarolea fra 1922. Og vi kunne blive ved med kendte motorsportsnavne. Starten fra det første Skagensløb i 1913 fra samme sted. Maskinerne ny, vejene dårlige. Man skulle blot nå frem. I dag er det også sportsligt, så vi skal derudad. Der er som tidligere nævnt langt til Skagen. Det er faktisk et lille jubilæumsløb, nemlig det 15. i træk, arrangeret af Danmarks Veteran Motorcykelklub. Men traditionen med løbet efter krigen er 1 år ældre. Den blev genoptaget i 1965, da Danmarks Motorunion kørte løbet i anledning af sit 50-års jubilæum. Og det blev startskuddet til dannelsen af veteranklubben. Løbet er inddelt i etaper, og her ved den første i Solrød bliver kørende sendt ud på en konkurrenceetape. Det vil sige, at man på sit kontrolkort får en ankomst- og starttid, og de skal så med 30 km fart finde den nærmeste vej mellem en række punkter på et kort, der udleveres hver morgen. Herfra og til Skagen er der sådan en lang række kontrolposter, så det er ikke alene kørende, der har en krævende opgave. Og veteranmotorcykler er også et MK-anliggende. Hanne Damsgaard her er fra Frederikshavn og har en række medsøstre med i løbet, enten bag styr, i sidevogn eller på bagsædet. Hanne kører en BSA fra 1925. Undskyld, jeg glemte en væsentlig rolle, en kvindelig passager også kan have. Og allerede i Solrød måtte svenske Åsa Larsson bevise rigtigheden af, at har en mands succes, skyldes det en kvinde, der skubber bagpå. Og så går det jo. Men tilbage til løbet. Og sådan ser det kort ud, deltagerne kørte efter på Sjælland. Man skal nu finde den nærmeste vej mellem ringene, og hastigheden er 30 km i timen. På de bemandede poster noteres tiderne, og ud fra starttidspunkt og kontrolkort
kan man så regne ud, om man er kommet for tidligt eller sent. Begge ting giver strafpoint, og de udregnes for hver dag til det samlede resultat. Et sådan flag mellem de bemandede poster markerer en lukket kontrol, hvor deltagerne selv skal stemple kortet. En kontrol, der viser, at man virkelig har kørt den korteste rute. Her ankommer Vagn R. Hansen fra Roskilde for at få sit stempel. Hans maskine er i øvrigt en La Mondiale fra 1929. Det er et sjældent eksemplar af et gammelt fransk mærke. Vi er nået til en af de sidste bemandede kontrolposter, inden kørerne skal ud på en transportstrækning fra Slagelse til Halskov, hvor tiden altså ikke tæller. Og feltet er stadig godt samlet. Her studerer svenskerne Åse og Jan Larsson sidste del af ruten. Og spørgsmålet er nu, skal hun igen til at skubbe en del af vejen? Denne gang klarede Harley'en problemerne, og kondien blev sparet. Til vores færgeafgang skulle der være mødt 20-30 maskiner, men der var kun få stykker. Til gengæld de ældste med Erik og Rita Ort i spidsen. Man har jo ikke kørt Skagens løb i 15 år for ingenting. Igen et nostalgisk tilbageblik, for sådan så det ud, da deltagerne krydsede Storebælt i det første Skagensløb i 1913. Også DSB har forandret sig, selvom man siger, at materialet er forældet. På Fynsland går det med Erik og Rita Ort i spidsen på en hurtig rute mod Odense, der også var stoppested i 1913.
Her var der mange mennesker mødt frem for at bese de skinnende stålveteraner, men ingen ophidsede miner. Jeg siger det simpelthen, fordi referatet fra 1913 fortæller, at løbet nær var strandet i Odense på grund af ophidsede mennesker, der indtog en fjendtlig holdning over for de nymodens spektakelmagere. Årsagen var overkørte høns, bortløbende kreaturer og væltede høllæs, som turen indtil da havde været præget af. I dag vækker Knud og Lars Arhøjs Harley kun beundring hos tilskuerne. 14.05, når I skal væk herfra, så kører I ned ad Havsteskab. Det er lige derhen, ja. Ned på Falen. På Falen. Ikke lige ud, så kører I over i Kirkegården. Men vi skal videre, og Ina Nissen forlader sin fødeby på Sagolea ud på en konkurrencerute gennem det smukke Fyn. Nutidens fartviunder er tavse. Det er fortiden, det gælder i det her tilfælde. Jeg synes, den hakker meget godt. I munden. Fingrene. Ja, fortiden er jo heller ikke uden problemer, selvom man påstår det i dag. Uden for Odense måtte Georg Nielsen Greve hjælpe datteren Alice med et genstridigt tændrør. Begge kørte i AJS fra 1930. Som sagt i starten går ruten for det meste af de små veje, hvor naturen endnu er nogenlunde uberørt. I Odense fortalte en veteran, at man skal være lidt småtosset for at køre veteranløb. Den bemærkning gav vi formanden. Altså, der står ikke noget om i vores optagelsesmusik, at man skal være der, men det skader ikke. Det gør det absolut ikke. Vi er jo en flok mere eller mindre særlinge på grund af vores hobby, vi cykler rundt med der. Det er sådan lidt specielt. Vi er på nuværende tidspunkt omkring 400 medlemmer. Men I er 123 cykler her. Hvor mange cykler er der i klubben, ved du det? Vi har vel omkring 2.500 cykler, vil jeg tro. Det har vi nok. Og det spænder helt fra århundredeskiftet op til 1939, som er vores sidste mulighed for at blive medlem af klubben. I har nu lavet det i 15 år. Er det her jeres flagskib? Vil I fortsætte med det her? Det er absolut vores hovedformål at køre Skagenstløbet. Det er en gammel tradition, og det er noget, som klubben blev startet på grundlag af Skagenstløbet. Det er efterhånden ved at være sidst på eftermiddagen Kristi Himmelfartsdag, og selvfølgelig forlader vi Fyn via den gamle Lillebæltsbro, der faktisk i går, 14. maj altså, blev 45 år. En lidt forsinket jubilæumshilsen fra mange veteraner til en anden veteran. Men alligevel, mere nostalgisk kan den næppe markeres. Der er god fart på cyklerne. Måske vil man gerne slutte dagen hurtigt, men det kunne også være ankomststedet, det lokale bryghus, der trak. I Kolding får kørende instruktion om spisestedet med videre, inden en tiltrængt nattesøvn oven på dagens strabasser. For allerede næste morgen kl. 6.30 var de første kørere i gang med at klargøre til dagens 380 km til Aalborg. Der skal olie på tanken fra transportvognene, og de rummer i øvrigt også et par af de 4 maskiner, der måtte opgive den første dag. På vej ud af Kolding fik vi at vide,
at det blev dagen, hvor maskintrætheden for alvor ville melde sig. Og den bemærkning blev til sandhed, da vi var på højde med Vejle. Nej, ikke. Hvad er der sket med den? Den er magnethjul, der går løs på den. Hvad betyder det nu? Skal du have det hele skilt af? Den skal hele motorvejen skilt af, ja. Er det en reparation, du kan lave her på stedet? Ja, det håber jeg, at det er. Hvor lang tid regner du med den? Det? Det tager en halvanden times tid. Har den ellers gået godt? Meget fint, ja. Jeg kan se af programmet, at du hedder Ove Christensen er fra Forborg. Har du kørt til København til starten i går på den her? Ja, det gjorde jeg godt nok, ja. Og han går meget fint, da den gik. Altså, det var så i forgårs, og i går under løbet, der var helt på toppen. Havde Paul fra Forborg problemer, ja, så galt det ikke datteren Hanne fra Odense, løbets yngste deltager. Hanne, du er 19 år. Hvad får dig til at køre veteranmotorcykel? Ja, det er jo sjovt, jo. Det er jo spændende at køre sådan noget. Hvordan fik du fat på den gamle BSA, du har der? Det er fordi det er min far, der har startet med det, jo. Holder du den selv ved lige? Det kører jeg godt nok ikke. Ikke særlig meget i hvert fald. Hvor mange år har du kørt Skagensløb nu? Det er så første år, jeg er med. Vil du fortsætte med det? Ja, det vil jeg da i hvert fald meget gerne, hvis jeg kan. Nu er der noget, der hedder der er sportsligt i det her. Kører du efter sølvtøjet, eller bare for sjov? Det vi kører for sjov, jo. Det er det, der er sjovt. Det er det, der er det spændende ved det. Det er langt over middag, og det var hurtige frokoster, kørerne måtte indtage i Hammel. En lokal veteranejer brugte lejligheden til eventuelt at få afsat nogle gamle maskiner via sin flotte Nimbus. Men der var ikke tid til megenhandel. Langt de fleste var bagud fra tidsplanen. Hvor meget fik vi at vide i Lindum på højde med Randers? Nemlig 1 til 1,5 time. Da vi ankom, skulle 30-40 maskiner have besøgt posten, men kørende her var faktisk det første større felt, der meldte sig. Ruten, den var svær i år. Vi skal måske påtage os en del af skylden for forsinkelsen. For mange gange, hvor vi afveg fra ruten, blev holdet faktisk fuldt af ryttere, der troede, at når tv drejede, ja, så var den hellige grav velforvaret.
Og inde i byen sker det igen. De skulle faktisk dreje til venstre her. Hvis man lægger mærke til, var der en vagt sidevognskører, der havde lugtet lunden. I Lindum benyttede de første i feltet lejligheden til en optankning og lidt løbsnak. Så. Det er bare med at give nogle ører heroppe igennem Lindum skov. Hvad tid skal vi være i Aalborg? Så der går det fint. Der er langt til Aalborg, så vi giver den også lidt øre derudad. Ja, det var godt for strækningen. Det var det. For Randers af. Kort før Aalborg traf vi bageren, Axel Vagn Hansen. Axel er også et navn fra motorsportens veteranalbum. Det er en imponerende samling sølvtøj, du har her på din sidevogn. Er det for sportens skyld, du deltager i Skagen Rally? Sport og sport, man kan sige. Det er en hobby, ligesom alt andet. Ligesom dem, der fotograferer. Nogen, de kører i robåd eller sejler med motorbåd og sådan noget. Det er en hobby, ligesom alt andet. Og hvis man har det som interesse, så er det bare et og alt for en, ikke? Men nu kunne man jo lige for sig sige, at du kan jo lige så godt køre rally på en helt ny motorcykel. Nu har du valgt veteranmotorcyklen. Er det nostalgi? Både og. Jeg er jo født op med det, altså. Det er jo fra min tidsalder, ikke? Jeg kan se, du har kørt isløb blandt andet. Ja, jeg har været aktiv motorkører i cirka 30 år. Jeg begyndte at køre i 1938, og jeg holdt op i 1968. Sidevogn altid? Nej, i begyndelsen kørte jeg solo. Men efter krigen har jeg kun kørt sidevogn, og der har jeg været heldig at blive danmarksmester i 1951. Og så senere har jeg kørt mest sådan det, man kalder halvprofessionelt for at få dækket udgifter. Man har jo ikke råd til det hele selv. Sådan er det jo bare. Og så senere efterhånden, nu er jeg blevet over 60. Og så er det jo altså sådan, det sidder i kroppen på en. Man vil gerne være med hele tiden, ikke? Og det er jo dejligt. Komme ud i naturen, den friske luft. Og det er noget af det billigste, man kan komme til. Sundhed og sådan noget. Aalborg-tårnet i baggrunden, og vores ur siger over 20. Det er trætte folk, der diskuterer dagen. Men vi havde kvaler med den der forbandede Morse Ry. Ja, det er vi sgu også. Den havde vi altså kvaler med. Og den på grusvejen der. Ja. Og min kobling gik, og jeg fandt kuglen på grusvejen. Hvad siger du så? Og kuglen nu. Kuglen røver koblingen, og Jeg fandt så fandt hun. Ja, Og så ja. satte jeg den i, du ved, så fandt... Tredje og sidste dag startede lige så tidligt som de foregående. Fotograf Turf, der i øvrigt selv er bidt af en knurrende stålhest, har ændret en Harley på vej over den gamle Limfjordsbro i Aalborg. Vi skal være i Skagen ved middagstid, men stadig er de snoede veje, og heden og grusvejene vinker forud. Bag os ligger Aalborg, hvor mange havde lovet sig selv en glad aften, men hvor en lang dags strabasser gjorde fornøjelserne kortvarige. For de fleste. Vi skal ud til Sulstrup, hvor vi har aftalt et møde med Knud og Lars Ahøj. Man skal interessere sig, man skal være kørt over af en gal motorcyklist for at blive ved i den alder, vi har efterhånden. Ja, man går sådan her og siger, at man skal være sådan lidt småtosset for at køre veteranløb. Er det rigtigt? Sikkert nok, men det er jo en god retning. Er du blevet bidt af din fars galskab her? Ja, det
kan man nok sige. Jeg kan også huske motorcykler fra. Jeg kunne gå jo. Lige på den gang. Og hvor mange år har du kørt med hele tiden? Nej, jeg har kørt med siden 71, tror jeg. Der er så mange, der har kritiseret, at det her løb ligesom er lidt for svært. Skal det være en hyggetur, eller skal der være det her sportslige moment med? Det skal være et løb, så dem, der gerne vil køre efter sølvtøjet, de kan køre efter sølvtøjet. Men til gengæld må det ikke være sværere end dem, der kører det for at nyde det gode vejr, som vi har i dag for eksempel. At de uden besvær kan komme igennem og finde frem til spisepauserne. Sådan en grad skal det have. Og det har måske været lidt stramt inde i Midtjylland i år. Lidt stramt, det vil jeg nok sige. Det har det været. Kører I efter sølvtøjet nu? Vi prøver. Det er helt i orden. Jeg skal ikke forsinke jer. Tak for nu. Lars og Knud Arhøj kørte godt efter sølvtøjet. Så godt som det kan lade sig gøre. Aftenen skulle nemlig vise, at de blev totalvindere af Rally Skagen 1981. Når du ikke derop som formand? Jo, men det er kun små problemer. Du får den, det var det er en koldstartsventil, som vi har heroppe i tanken. Ja. Den her pumpe, der kan man suge benzin op, så når den er rigtig kold om vinteren, så kan man føde den her, inden man starter. Og den er altså lige rent løs, så derfor tabte den kompressionen på den forreste cylinder. Den har jeg strammet nu, og tjekket det efter, nu er den 100. Er det sådan nogle ting, der sker undervejs, når vi kører med sådan nogle gamle maskiner? Ja, jeg husker i 1971, der kørte jeg på en 12 Harley. Der måtte jeg foretage en kraftig reparation af en halvtomme skrue, som jeg måtte spænde. Altså, der sker noget hele tiden, ikke? Men det er småting. Fyrtårn i baggrunden. Vi er sammen med veteranerne nået Skagen, eller rettere Grenen, hvor sol, sommer og de gamle maskiner havde lokket mange tilskuere til. Vi traf Paul Kalør fra Odense, der også fortalte lidt om, hvad der får forhenværende motorsportshelte til at deltage i dette verdens længste veteranmotorcykelløb. Ja, det er noget, der ligger i blodet, jo. Jeg har begyndt med motorsporten, så kommer man over til det her, når man bliver lidt ældre. Du har kørt standardmaskiner i gamle dage. Ja. Hvornår startede du i grunden? 1931 som 17-årig. Hvad er din rekordliste? Ja, den kan jeg ikke sådan lige. Men jeg har været danmarksmester i 1000 meter i 1949. Den maskine, du har her, er det en, du har haft hele tiden? Han har haft i 25 år i år. Hvor fandt du den henne? Det var en lokomotivfører nede i Nyborg, der havde den. Så synes jeg, det var sjovt med sådan en med skivebremser. Og så begyndte jeg at restaurere den, og i 1965, der kørte Danmarks Motorunion. De kørte det første Skagensløb som et jubilæumsløb. Og der var den klar. Der kørte jeg med. Det var faktisk første gang, jeg var ude at køre på den. Hvor mange Skagensløb regner du med, at den kan holde til sådan en maskine? Jeg regner med, at jeg skulle nå nummer 20.
20 års jubilæum på det, det vil jeg meget gerne. Og så vil du holde op? Nej, det er ikke sikkert. Det afhænger lidt af helbred, jo. Hvordan mener du, det her skæringsløb har formet sig? Har det været svært? Nogen påstår det. Ja, det er jo alt, hvis man ikke vinder, så er det svært. Dem, der vinder, de synes, det var let. Sådan har det jo altid været med motorsport. Nu har du jo, som sagt, kørt motorsport i mange år. Kører du stadigvæk efter sølvtøjet, eller kører du bare for at være med? Nej, for at hygge mig. Og det gør vi. Vi er jo gamle motorkammerater, de fleste af os. Og vi har jo en mægtig hyggetur. Og det er det drejer sig om. Det med jagten på sølvtøjet, det er overstået. 71-årige Marius Poulsen er ikke alene veteranmotorkører, men også veteranekspert. Han har til ære for os samlet 4 af klubbens fornemmeste rariteter. Skal vi starte med den forreste, som er en Henderson. Den stammer fra Amerika. Det er vel noget af den største og fineste frembringelse inden for den tid. Sådan en 4-cylindret Henderson. Hvor gammel er den? Den er fra 1923. Og har vores første formand restaureret den og kørt et skæringsløb på den. Så har den stået stille i 10 år. Så tog vi den frem, eller 12 år hvis nok den da. Så tog vi den frem og gjorde den køreklar nu til denne tur her. Og den har kørt absolut pragtfuldt. Ført af vores kasserer, Bent Just Olsen. Det kan man sige, det er en klubcykel. Det er en klubcykel, ja. Og uden nogen problemer. Og så har vi derefter en Indian 4. Den er fra 29. Fra 1929. Det er jo stort set den samme konstruktion. Men måske en lille smule, hvad skal man sige, en lille smule fikser, sådan. Men den er jo så straks de år nyere. Du siger det samme konstruktion som hvad? Som Henderson. 4-cylinder rækkemotor på linje. Er der noget specielt ved sådan en gammel Indian som den der? Indian, det er den stammer jo fra, den har jo oprindeligt hed ACE. En selvstændig fabrik, som Indian-fabrikkerne købte. Og så kaldte de den Indian 4. Der lavede de ikke nogen 4-cylinders, før de fik den ind. Og så har vi noget, der lyder meget up-to-date. FN. Ja, det er jo en lille belgier. Den var jo i 1927 en meget berømt lille fyr. I det der var nogle ingeniører, nogle belgiske ingeniører, der valgte den, og vi gennemkrydsede Sahara på den. De valgte den, fordi dens enkle konstruktion var fremragende til det brug. Og de kørte igennem Sahara på sådan 3 stykker. 3 mand på 3 FN'er. Og nu kan den altså også gennemføre et skæringsløb? Ja, det kan den. Den er altså lidt nyere jo. Den er 2 år nyere. Og så til sidst har vi jo et gammelkendt mærke, ja, som eksisterer den dag i dag. Det er meget kendt. Ja. Og det kan vi roligt sige. Det er et meget fint eksemplar, vi har stående her foran os. Af sådan en BSA, at der er lavet meget fint i stand. Og det er absolut driftssikkert. Og kører fint. Hvor lang tid tager det grund at istandsætte sådan en gammel motorcykel, fra man finder den ude i en hestestald, og så til den står i den stand her? Jeg kan godt sige, at der er i hvert fald mindst et års arbejde i en mands fritid. Al den fritid, en mand har. Man skal rent faktisk være sådan en lille smule halvgal for at gå ind i det der. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Man skal være bit, som man siger. Og du er bit, fordi du har også kørt automobilløb. Ja, det er rigtigt. Ja. Du har kørt det på Langsø? Ja, det har jeg. Det passer. I en Ford A. Hvor mange skæringsløb vil du køre med i mere? Det kan jeg ikke sige nu. Det her det er det 16. jeg har kørt, og hvis helbred og de forskellige gamle køretøjer, de holder, så fortsætter jeg nok fremover. Der kom flere i mål, og blandt dem løbes absolute alderspræsident. Så lad os slutte med en snak med Danmarks svar på den tidligere så berømte svenske stålfarfar. Du hedder også Ribenel. Ja, det gør. Og du er løbets alderspræsident. Hvor gammel er du, Grund? 82 år. Hvor mange løb har du kørt her? Altså, jeg har kørt 14 løb her. Jeg har ikke været med den ene gang. Ellers har jeg været med hver gang, når der har været løb her. Men der var et år, det er for 2 år siden, der var jeg ude og grave stor træ op ude i haven, og der fik jeg sprængt en muskel i benet, så jeg kunne ikke starte motorcyklen, så var jeg nødt til at blive hjemme. Der skal altså sådan nogle ting til. Det skal noget være. Ja, ellers så har der ikke noget at sige, jeg tager med. Og det gør mig ikke noget, jeg er aldrig træt eller noget. Jeg kan fortælle, når vi kører løb i udlandet,
Alle de unge, de er træt, for vi ligger jo samtidig og kører til Holland, til Belgien og en 5-6 løb i Tyskland, ikke? De unge, de er gerne træt, når de kommer til, men det er jeg aldrig nogensinde, fordi jeg er omtrent født på en motorcykel. Jeg har haft en motorcykel ustandselig siden 1914. Hvor mange motorcykler har I haft i år? 23. 23? Er det her nummer 24? Det er nummer 24, ja. Og hvor gammel er den i grunden? Den er fra 1934, så den er 46 år gammel. Du har aldrig lyst til at sætte dig op på en af de store nye der? Jo, det har jeg godt nok, men de er alt for dyre. Ikke for det. Ved I, hvad jeg har budt for den cykel i Tyskland her? 40-20.000 mark. Og du slår ikke til? Nej, for den skal blive i klubben. Der er en eller anden i klubben, der skal have den måske for 10.000 kroner. Men mod at han ikke må handle med den for anden inden for klubben. Ja, og man skal jo ikke have penge med i kisten, når man skal herfra, vel? Og sønnen, jeg har kun én søn nemlig, og han klarer sig glimrende, han har en stor løn. Så han behøver ikke, og han har aldrig været interesseret i. Jeg kan fortælle, jeg skaffede ham en Indian 4 i 1945, da krigen var over. Der kom en ingeniør hjem fra Amerika med en helt ny Indian 4 i august måned 39, ikke? Han blev stoppet med det samme. Han kom ikke engang til at køre 600 km for den, så blev det stoppet. Så var jeg nede og ville købe den af ham. Der ville han ikke sælge den. Krigen, der var snart for fri, sagde han nemlig. Men det var den jo ikke. Så kom han op i 45, da han skulle have den tilbage igen. Der skulle han give 2400 kroner for at få den med båden derovre. Så ville han jo af med den. Så købte jeg den for 5.000. Det var billigt dengang. Den fik sønnen så. Den havde han et halvt år. Nej. Han frøs. Han skulle have bil. Du bruger den jo også til daglig kørsel? Ja, jeg bruger den til daglig. Jeg kører på den hver dag, faktisk. Hvor mange år kan sådan en køre? Ja, den kan holde. Den kan blive ved at holde faktisk. Så siden man kan bare få dele til den og passer den. Jeg kan fortælle, at jeg har en motor. Det der er oprindeligt en 33 motor, det sætter i den. Den er hovedrepareret godt nok for et år siden. Men den original 34 motor, den er totalt hovedrepareret nu indtil 14 dage siden. Med helt nyt indvendigt. Men det er også på en mærkelig måde, jeg får det, for man kan ellers ikke få det. Men det har jeg altså også fået på en mærkelig måde. Så den cykel, den kan gå 700.000 mindst. Før den blev hovedrepareret, gik den 770.000. Man blev opereret første gang. Og det, den kan holde, det bliver altså både over din og min? Ja, det gør det faktisk. Det gør det. De er uopsligelige. Hvis man ikke er et fjol, så ødelægger dem altså ved for hård behandling. De kan tåle mig en Harley. Det er en meget, meget, meget stærk cykel. Som Marbe-cykel, der kan man ikke få nogen bedre.